drenge og piger, og velkommen til den her video. Jeg er Elapso Esports Overwatch-leder, It's Rundy, eller kendt som Rundy Live. Okay, jeg er her i dag for at sige til jer, at vi har fået en YouTube-kanal, som I nok kan se, fordi I nok ser videoen lige nu. Og vi har fået en YouTube-kanal, fordi vi rigtig gerne vil lave montages, remind jer om turneringer, giveaways, sponsors, nye introer, alt det her. Vi har også fået en Twitch, guys, så husk også at tjekke den ud nede i beskrivelsen. Jeg lægger link til alle members, der har en Twitch eller en YouTube-kanal dernede. Husk at klikke follow på alle sammen. Husk også at klikke follow på Elapso Esports Twitch. Og ja, inden bare klikke follow på min Twitch også. Ej, rolig. Jeg skal nok lægge link til alle, der er med på teamet, som har en YouTube-kanal, en Twitch. Jeg skal nok lægge link til dem alle sammen nede i description. Husk nu at follow dem, support dem. Og så glæder jeg mig egentlig bare til at kunne lave montages, giveaways med jer inde på den her kanal. Det her er Overwatch leder Rundy Live. Jeg ses jer engang.